Hallo. Hvad skal vi lave? Vi har enten sagt, at vi skal lave One Chest Challenge eller Harpoon Only Challenge. Ja, og du må selv vælge. Okay. Jamen, det er jo et svært valg. Det er et rigtig svært valg. Jeg synes, det er tarveligt, at jeg altid vælger hver gang. Så nu synes jeg faktisk, at du får lov til at vælge. Ja. Det er stadig et svært valg. Det er det da ikke. Jeg troede faktisk, du ville vælge den, der Harpoon en ASAP. Du er god med den jo. Vil du lave One Chest eller Harpoon? Det bestemmer. Hvad tilter dig mest i dag? Jeg tilter overhovedet ikke. Ja. Det blev Harpoon. Så håber jeg er tilfreds. Hvor lande? Jamen, hvor er der mange harpundimser? Ærligt det. Skal vi så ned til sådan noget sweaty noget hernede? Eller cracky måske? Eller dirty måske? Vi skal også lande, hvor folk ikke lander. Ja, lad os prøve dirty. Okay, vi lander der, hvor folk ikke lander. Så vi skal åbne en masse kister i håbet om at få en harpungun, right? Ligger harpungun sådan frit nogle steder? Det kan jeg faktisk ikke huske. Hvad er det, vi spiller? Harpun eller one chest? Harpun! Okay, godt nok. Jeg skulle lige være sikker. Ellers så synes jeg ellers, at jeg har åbnet en ret god kiste. Ja, jeg åbnede også en f***ing god kiste at starte med. Hvordan tager solen ud? Vi skulle så meget lande Sweaty Sands. God f***ing dammit. Har du fået en harpun gun? Nej. Nå. Jo. Har du? Ja. Vi må ikke bruge granater, eller traps, eller noget som helst. Okay. Ja. Det går nok. Det går nok. Har du én harpun gun? Kun én, eller hvad? Ja, kun én. Kan man finde harpun gun til lamaer? Ja, det tror jeg faktisk. Nej, du skal finde en lama. Jeg tror, han har sådan en bandage gun. Det kan være, der er nogen i den her fisketing. Bil, lastbil. Der er sådan en fiskedimse indeni. Ja. Lad os håbe. De står derovre healer. De går ind i det der risky nu. Kan jeg gå ind i bilen, så de ikke ser mig? Nå, der var kun fiskestænger i. Ja, jeg tror altså også, der er større chance, hvis du trykker E på den. Jeg ved ikke. Det er nok bare mig. Er der det? Kunne du ikke have sagt det før, jeg hakkede den? Nej. Er der større sandsynlighed for at få en harpun? Ej! Båd. Må vi bruge båden? Ja, for helvede, om vi må bruge båden. Vi må da ikke bruge båden, det er only harpoon challenge. Jamen, hvad snakker du om? Det er jo transport. Ja, vi må ikke, men vi må ikke bruge våbenet, jo. Så lad vi da være med det. Vi må ikke bruge den. Sagde okay. Det. Men du f***ing afslører os jo. Altså, har du hørt, hvor meget den f***ing larmer, den der? Nu kommer han efter mig. Jeg går indenfor i huset, det kan jeg godt sige dig. Jeg er gennem under trappen, Sagge, du har den der. Ja, det var man skal jo ramme dem 4 gange med harpungun. Ej, 3. Hvorfor kunne du ikke bare finde harpungun, mand? Hvorfor skulle du larme sådan? Ej, du er virkelig dum. Måske skal vi tage ned i Sweaty Sands, eller sådan noget cracky cliffs. Der er masser af de der tynder og sådan noget. Har Sagge ikke den harpun? Sagge, hvor døde du? Kan jeg ikke tage den? Ej, de fighter kraftedt. Det er ikke stadigvæk her, vel? Sagge! Han er gået! Så er der gået for... Jeg vil ikke tage med, hvordan kommer ham der Bot Louie op i level så mange gange? What? Hvordan er ham der Louie nede i chatten sted 10 levels? I don't know. Wait, what? Ja, det er jo egentlig godt spørgsmål. Så I lige det der nede i chatten? Han steg 10 level på hvad? 1 sekund? Ingen skid, man får flere fiskedimser ud ved at klikke af på det der lort. Altså, I har seriøst et problem. I har seriøst et f***ing problem. Og det er du også! Kom igen. Det var ellers et godt game. De har alle sammen problemer. Hvad sker der? Er du klar? Det kan vi på sådan en ø, sagde I. Hvem tog mit high five? Han har givet mig en f***ing high five, mand. Okay, min ven. lad os bare f***ing gå ned i det her cracky lort, ikke? Jeg siger til dig, der er en million. Men er du ikke bange for, at der er mange, der lander dernede? Nej, f***ing lort. Kom nu bare. Se, der er ikke nogen, der er problemet. Lol, får vi fortæl det alene? Mig, hvad problemet er. Oh, no, ja, dig, fortæl mig, hvad er problemet. Jeg har sgu da styr på det. Tone i. Se, en har brug. Har du fået? Det er pisk godt, du. Jeg har fået bandage. Ja, jeg ser én til harpungun. Ja, jeg siger til dig, jeg har den. Jeg har en! Du får lov til at vælge rigtig mange gange. Du er bare rigtig langsom til at vælge. Nej, jeg er sgu dig, mand. Se, mand. En til. Hvad fanden? Hvis jeg ikke får et kill nu, ikke? Eller den her runde bliver lidt halvked af det. Skal nogen, der skal komme og trøste så? Ja. Skal jeg tage sådan en bandage gun? Ja. Det var fordi, jeg ville sige... Der! Der er en. Sagge, jeg tror, jeg er opdaget. Nej. Bare ind i busken. Det er skide godt, det her. Han spiser svamp. Ja. Fatter ikke en skid. Jeg ser på. Hvad laver han? Hvorfor kan han ikke finde ud af at tage de svampe der? Hvad laver han? Hvorfor står han og hopper på siden af sådan? En lort. Okay, hvis du tager ham, så holder jeg øje med hans teammate, ikke? Men han kommer vel også lige om lidt. Vi står og fighter inde i sådan 10 træer, altså. Ej, okay, så stopper han op! Jeg er bange! Han hopper jo som en eller anden... Kænguru. Ja. Jeg er så god. Sagge, bandage gun. Ej, undskyld, jeg mener ikke. Ej. Tak. Alt for dig. Hvor har den jeg anden? Jeg brugte fucking 9 skud på ham der, så tager du bare min kæld. De healer. Det var sgu da den forkert. Han har 55. Nej, 150. Hvor fuck er han?
Løg, du fik ham! Fuck, man, pisse godt. Der er væk her ned til dig. Løg, vi fik faktisk nogen. Nu skal vi finde flere boomguns. Jeg har kun 8 skud tilbage. Vi fik faktisk nogen. Mangler du materials eller noget? Ja, en lille smule. Her. Mange tusind tak. Godt, se der. Fik du en? Yay! Ja, for helvede, mand. Der er lige sådan en XP-ting her. Ja. XP-coin. Er du sikker på, at vi skal fight det der? Nej, for helvede. Hvorfor går der overhovedet derinde, altså? Kom, kan vi ikke bare stå og se godt ud? Ja, lige præcis. Håber ikke, der er nogen andre, der har en idé om at gemme sig i busken også her med os. Jeg skulle have taget mit farmerskin på. Jeg er sådan en pige på sin farm. En solsikke. Så vi fighter, når de to sidste hold fighter, så fighter vi med dem. Så third party er vi. Right? Og så nu, så ser vi bare godt ud. Du skal være stille nu. Du skal være stille. Der er der fucking bevæger dig. Nu, nej, prøv, jeg bevæger mig bare lidt rundt og tænker, at det ikke kommer. Han kommer kraftedeme ikke ind i vores mark, det kan jeg godt sige dig. Så bliver jeg sur. Han skal ikke have han. Skal ikke have han. Vi skal have det der airdrop. Hvad med det der er udenfor? Kan vi nå det? Ja, jeg har masser af tid. 1 minut, kom. Ja, der plejer at have et par pund dem så i. Kan I sætte afsted? Gratis airdrop, jeg elsker det. Oh my fucking god. Okay, whatever. Hvis jeg smider min trap lige nu, så kommer jeg til at gå ind i den igen. Åh, vi high-fived det her skyd. Haha. Der er en af dem, der er solo jo. Kom, nej, nu slapper vi lige af. Ja, hvad snakker du om? Jeg siger, der er en, der er solo. Nej. Jo, der er. Jo, du skal lige være stille. Jeg skal fokusere. Jeg skal fokusere på min, hvad hedder det der, snige-tricks. Mand. Gratis og pungøren, jeg elsker det. Det skal godt 10 skud. Vi tager high ground, ikke? Og så skyder vi ham der ud over, så han dør fall damage. Ej, det tror jeg ikke, jeg kan. Men... vi hiver ham ud, og så ud af fall damage. Okay, der er to her. Nej, vent. Vi skal have et sikkert skud på ham. Som nu? Som fucking nu, eller? Det er sejt. Han nok. Oh my fucking god. Hvor hans teammate. De er jo sindssyge! Jeg er ramt. Jeg er big shield. Hurtigt. Jeg går ikke væk, han! Vi skal hide. Han død. Jeg kommer! Ej, han var så åben. Nej. Op på hej. Nok. Ja, jeg skal ikke på min skud. Ah! Dig. Nej, jeg tager ham lige her. Sæt. Nå, han der. Hvorfor? Nej! Jeg kalder det der worth. Jeg kalder det faktisk worth. Nå. Det var godt nok. Ej, det var sjovt. Det var GG anyways. Jeg ved ikke, jeg vil tage ham der, og så ender jeg lige pludselig i boks med ham. Det var sådan der typisk. Det var sådan et Alla Maria Saggy hold, ikke? Fordi den ene er fucking lort. Mens den anden er fucking god, og så dræber man den, der er rigtig lort, og så ender man med at spille imod ham, der er rigtig god, og så dør man bare. Det var basically sådan, det var. Er du med på Crack Eclipse? Ja, det var et godt sted. Det har du helt ret i. Hey, jeg har fundet en pungøn, mand. Er der ikke engang i nogle af de der tønder der. Har du fundet en, der er ligget? Ja, for helvede. Jeg kan ikke finde nogle af de der tønder der. Jo, sådan der. Job done. Jeg har 2. Ej! Bare lad den ordentligt. Vil du have en? Jeg har godt op for mig. Nej, jeg finder en lige om lidt. Bare vent. Og hvis du ikke finder en, skylder du mig 100 kroner i tur til bakken. Okay. Jan! Hvor finder jeg en? Og det skal være inden for den her by, hvor du er. Ja. Hvordan synes du selv, det går? Andreas, sig stille. Okay, Marie-Louise. Det skal jeg da med glæde. Stop! For din skyld. Stop med hvad? Det er dit navn. Hvad er dit problem? Han kalder mig mit fulde navn. Hvorfor har du en pistol på dig? Hvorfor stalker du mig? Hvorfor har jeg ikke fundet nogen? Helt ærligt, det går. Hvorfor har jeg ikke fundet nogen? Jeg kunne godt fundet en. Hvorfor var ikke bare så ved det? Nå, vi skal ind i zonen. Jeg er ikke færdig med loot! Det bliver da en hyggelig tur til Tivoli, det kan jeg godt mærke. Nej! Med det hele betalt. Hold på ferie. Nej. Ej, okay. Chat, hvad fuck er chancen, jo? Jeg er ked af det nu. Det er jeg ikke. Jeg er faktisk meget glad. Har du aldrig tid? Nej, jeg har ikke tid. Nå, okay. Vi kommer faktisk aldrig afsted. Jeg er ikke dum, jeg er sød hele tiden. Så vil du have en harpungun eller ej? Ja, tak. Får jeg så et undskyld? Nej. Får du heller ikke nogen harpungun? Fint!
Jeg finder kraften med en selv. Jeg har ikke behov for nogen mand til at hjælpe med noget som helst. Jeg kan finde alting selv. Vil du gerne have sådan en bandagegun igen? Det kan da godt være, vi burde have det. Jeg tror, det var en god ting. Vi går i sweaty nu. Der kan kun være nogen til mig. Hvor brugte du egentlig den der bandagegun på dit HP? Fordi det har jeg ikke hjernemasse nok til at tænke over, altså. Du skal sige undskyld, og så får du en f***ing her på en gun. Jamen, hvad skal jeg sige undskyld for? For at du prøvede at spille smart i en fart. Det gør jeg sgu da... Hvad? Kan vi ikke gå derned, så jeg kan få 3 HP? Du kan da bare selv tage den. Ej, vent, jeg åbner lige en harpoongun med her. Kom her. Kom her. Tak. Drengene, de ender altid med at overgive sig selv. Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige undskyld for, men de ender altid med at overgive sig selv. Men jeg er stadig bare en du. Hvad vil du så være? Hvorfor kaldte du mig du? Oh my god, er det en lame? Er det en lame derovre? Nå. Jamen, jeg får en harpoongun nu, så bliver jeg sur. Nå, okay. Det kunne være lidt sjovt. Det kunne være fucking sjovt, men jeg vil også blive lidt sur. Åh, der har været folk her. Der er en XP-køjle ude i vandet. Er de sgu da close? Jeg er spottet. Jeg er med dig. Bare rolig, du er ikke alene. Lækkert. Altså, hvor er de? Det er bare den måde, de bygger på. Jamen, de er inde i de her lortebygninger. Ej, de bygger ud bag mig. Hun er nede her. Oh my fucking god. Han har ramt 75. Også her. Nej, han er fucking low. Du tog det, han jamen ikke. Han dræbte sig selv. Det kan jeg ikke gøre for. Det kan jeg ikke gøre for. Det er en del regel. Jeg tog ham for 2x75. Jamen, jeg har styr på det. Og vi har og så dræber han sig selv ham den sidste. Ej. Jeg fik killet, så jeg kan ikke gøre for, at jeg har fået det. Det er jo bare uheldigt, jo. Det kan du ikke gøre for. Ud af alle de challenges, vi klarer, så er det her synes en af de challenges, hvor vi klarer os bedst. Okay, hvor mange har brugt skud? Vi skal altså lige finde ud af, jeg har 14 skud tilbage. Okay. Det sidste er derovre. Nu bygger vi en borg. Tror du, de er sådan nogle tryhardes? Det kan meget vel være, du. Hvorfor bygger du mig? Hvad laver du? Hvorfor skal du... Jeg byggede først! Jeg byggede en boks først. Det ligner de tryhard ret meget. Bare have high ground hele tiden, tænker jeg. Ja, så falder vi ned i vandet, så skal der ingenting. Jeg tror, vi er altså ikke helt over vandet, ikke? Ramte du en? Men hvad? Jeg fik ham. En ramte mig, healer. En af 75! Ah! En nok. Trappede du en? Nej, det var en fejl. Jeg kom til at placere den. Jeg har den sidste, jeg ramte ham for 75. Hallo, hvad snakker du om, mand? Jeg f***ing dræbte med harpoongunnen. Jeg ramte ham overhovedet ikke i trappen. Jeg sørger godt at kigge på f***ing replay, hvis det er. Det er okay, okay, okay. Jamen, den er lav, okay? Altså, jeg håber, det er sit. Ja, ja, ja. Hold nu kæft, mand. Sådan, tøs. Det er skide godt, det der. Basse, shut the f*** up. Yes! Yes! Hvad mener du, mand? Det er dig, der mobbede mig før. Vi vandt! Vandt vi! Og jeg er sådan helt overrasket. Hvem fik det sidste skud? Det er dig, der fik det sidste kill. Så ja! Jeg er god, mand! Nu er jeg sådan helt glad. Jamen, jeg fik 3, du fik 1. Det er pisse godt, du. Jamen, jeg fik den sidste, jo, så det er jo det, der tæller, ikke? Jo, ja, ja. Det var faktisk godt, vi tog et game her. Det var chatten, de kunne mærke, at vi ville vinde.